Hej og velkommen Den til video. ja. I dag vil vi vise rundt på nogle server. Ja. Det bliver meget fedt. Ja. Det første skal være for en, skal tage. Vi tager prison. Vi skal også lige vise spawn rundt og sådan noget, når det Ja. er. Så vi kan se, det er jo meget fedt spawn med prison spawning her. Vi spawner her. Den her. Kan man se, hvem der har doneret penge her? Ja, det er dem, der er doneret. Ja, og her er det der topdonater, der også, tror jeg. Hvad er det herinde? Nå, Hvorfor det er har jeg et pink navn? Du er jo VIP. Nej. Og så her har I casino, Ja. hvor I bare kan spille jeres penge af helvedes til, hvis I gider. Og herinde, kom. Ja. Og herinde er minerne. De forskellige miner. Prøv at se her. Prøv at se her, jeg kunne bare gå herind. Nå, det kunne jeg engang. Jeg så lige gå ind i Ultimate. Nå, jeg har det ikke mere. Rip. Og så er der minen her og sådan noget. Ja. Det har jeg set nu. Kom. Jeg tror, det er VIP-minen. For sjov. Nej, det kan jeg heller ikke. Og så herover. Det er bander. Det er vist sådan noget bandeklubhus eller sådan noget. Ja, jeg kender faktisk ikke så meget, eller det gjorde vi så engang. Ja, og så her har vi shoppen. Shop. Kan man sælge noget her? Og så her kan man sælge og købe mad, tror jeg. Ja. Kom, hvor er du henne? Jeg skal lige købe noget mad. Og Råvildt ejeren, han joinede. Ja, jeg skal bare lige skrive til ham. Og så herinde er der range, eller her kan jeg ikke gå ind. Men så er der celleblok, og så er der celler sådan. Ja. Og så her er der også celler. Hele vejen ned. Så der kan godt komme en celle til jer. Ja, der er mange celler. Herinde er vagtstuen, ja. Det fuck, du kan lige gå ind. Pas på! Ja, kom mand. Ja, kom. Så meget er det da vist ikke rigtig meget, er det? Nå, men så tænker jeg bare, skal vi gå videre til den næste ting. Jo, skråstreg server hop. Så har de vist også faction. Ups, kunne du se gå derind igen. Polle? Ja, jeg spawner herude på portalen. Hvad fuck? Okay. Vi prøver at join her og se, hvad det her det er. Kom. Ja, lad os gøre det. Nå. Godt. Hvad med her? Der er noget nok her. Nå, de har vist Stone Prison, tror jeg. Det tror jeg også, men et fedt spawn, vi kan lige vise spawnet rundt her. Ja, det er ret fedt lavet, synes jeg. Ja, det ligner så noget fra 2. verdenskrig. Nej, hvad hedder det? Ikke 2. verdenskrig. Det ligner sådan noget Avatar noget. Ja, præcis. Det ligner sådan noget fra The Lord of the Rings, eller hvad den hedder. Ja. Så noget, det er meget pænt. Altså, det jeg kunne bygge sådan noget her. Det kan du også godt, men... Okay, men ja. skal vi gå videre til den næste bane, og vi klipper ikke. Nej, vi klipper ikke. Lad os logge ud. Hvad for en skal vi så join? Hvad for en nu har du? Ever PvP. Ja, lad os gøre det. Jeg skriver lige IP'en her. everpvp.dk. Vi starter med faction, gør vi ikke? Det er den første. Det er med guldæblet. Her. Det er en meget fedt spawn. Ja, sådan standard spawn. Og herude kan I bare bygge huse og sådan noget. Du skal ikke gå derud nu. Jeg gør heller ikke. Og her er der kom. Og her er der shop. Kom. Det er meget fedt. Prøv at se, hvor fedt det er lavet faktisk. Ja. Og jeg synes helt klart, at I skal komme her og spille på den her server. Den er meget fed. Ja, helt klart. Hvis I skal møde mig, så er det nok ind på Kid PvP. Ja, også mig. Ja. Hunger Games. Ja, eller Hunger Games. Jeg vilder til Hunger Games. Så står der regler her. Ja, dem skal I huske at følge. Dem giver jeg ikke læse nu. Kom. Hvad står der? Udgang. Her kan jeg også gå ud. Af den grund. Ja. Det er fedt nok, det her. Ja. Er det her i Grækenland eller sådan noget? Det ved jeg faktisk ikke. Men jeg ved jo lidt andet. Og ja, her er en lobby. Kom, vi vender tilbage til lobby. Ja. Bolle, bag dig. Ja, nå, okay. Ja.
Nå, okay, jeg tror man skulle skrive det samme. Okay, så tager vi kit-PVP'en. Ja, Den er fed. Den er fed. Okay, I spawner her. Og så kan I bare tage kit, og så kan I fylde suppe herover. Så går I faktisk bare ud i PvP'en. Kom. Jeg må lige vise dem. Og kom, vi invaderer en. Kom. Hvad laver du? Jeg troede, vi skulle deroppe, altså. Vi prøver lige en ved en her. Jeg lægger lidt, det er også, som I nok kan se. Men det går vel nok meget godt. Oh, what a combo. Fuck. Nej, nu kommer ham der. Kom, vi skal væk fra ham der. Ej, der kommer en. Flæk ham. Damn, son. Han løber. Nej, jeg er ikke klar. What a bit. Nå, var det den her? Because... Ja, det var vist det. Ja. I skal bare tage et kit, og så skal I bare ud og udforske. Vi kan også vise Hunger Games, men det gør vi ikke i den her episode. Nej, så bliver den lidt for lang også. Ja. Men det kan vi vise en af de ældre versioner. Vi har vist dem, de mest populære af dem, er det ikke? Jo. Tror jeg også. Du skal ned. Not what? Nej, nu dør jeg. Nej! Fald i lava, Jim. Jeg skal lige flække ham her, hurtigt. Ja. Nej! Hvordan kan du få mig? Jeg faldt i lava. Easy peasy. Nå, lad os skrive skråstreg hop. Ja. Så har vi... nej, vi tjekker ikke survival games. Det kan I selv gøre. Ja. Hvad fanden er versus? Nej, det kender vi heller ikke. Ja, det var sådan set det herindefra. Ja. Tak fordi jeg så med. Var det den her det? video. Ja. Tak fordi I så med. Hej. Lige inden vi slutter videoen. Har du sluttet den? Nej. Hvis I vil se noget Skywars, det vi er gode til. Ja. Så smid et like. Vi laver nok en efter den her, tror jeg. Ja, det er meget fedt Skywars. Skal vi ikke lave en efter den her også? Kig på mig. Alright. Okay, men vi ses YouTube, og næste episode, det er Skywars. Hej!